Hej, jeg hedder Merle, og jeg er 12 år gammel, og jeg har lært facelift for 3 år siden og bars for 2 år siden. Merle, er det svært at lære bars? Overhovedet ikke. Nå, hvordan laver man bars? Man holder bare på punkter på ens hoved. Kan du huske, hvor mange punkter der er? 36. Nej, 32. 32, ja. Det er nemlig rigtigt. De punkter der, hvordan finder du dem? Hvis man ikke kan dem, så er der sådan en flyer-agtig med dem på. Hvis man kan dem, hvad tænker du, når du siger, man kan dem? Altså, nogen kan dem bare i hovedet. Ja. Kan man mærke dem? Ja, Hvordan føles det? dejligt. Det er sådan kilder. Ja. Det er sådan en energi. Ja. Ja. Er der nogen, der ikke kan lære at lave bars? Nej. Det svarer du meget hurtigt på, hva'? Ja. Sådan et barskursusdag, det var 8 timer, er det lang tid? Nej, selvom det lyder som langt ud, så går det bare sådan. Ja, så er dagen om. Ja. Og har du været på mere end en barsklasse? Ja, jeg har været på 2. Hvorfor har du været på 2 barsklasser? Altså hvis man gerne vil, eller hvis man skal have det opfrisket. Ja. Hvad så, når man er på barsklassen anden gang? Er det så fuldstændig ligesom den første gang? Ja, altså det er stadigvæk mega fedt. Ja. Hvad laver man på sådan en barsklasse? Kan du prøve at fortælle om, hvordan foregår sådan en dag? Altså man sidder og snakker om synspunkter og giver slip og sådan noget. Og så ser man en film, og så giver man 2 behandlinger og får 2 behandlinger. Ja. Nu siger du, man kan give slip i synspunkter. Hvad mener du, når du siger det? For eksempel, hvis du har brækket et eller andet, så kan det godt være, at du ikke har lige så ondt, som du går og tror, du har. Okay, hvordan kan det så være, at man tror, man har mere ondt? For eksempel, hvis andre har mega ondt af en, så kan man nogle gange godt få mere ondt. Ja, så det er andres synspunkter, man kan give slip i. Ja, det lyder lækkert. Yeah. Ja, dem er der mange af, ikke også? Yeah. Ja. Hvis du skulle sige noget om, hvorfor folk de skulle vælge bars, hvorfor skulle de vælge det? Fordi det er godt, og det hjælper tit, hvis der er noget. Hvad kunne det være? For eksempel, hvis man ikke kan sove. Ja. Eller hvis man har tankemylder eller sådan noget. Ja. Når nu du spørger om bars, du spørger nogle gange om bars. Hvorfor er det, du spørger om bars? Det er fordi, at det hjælper mig med at sove meget nemmere. Ja. Det er dejligt. Yeah. Vil du anbefale andre at tage på sådan et barskursus? Helt klart. Ja. Og vi siger tak til Merle for den fine præsentation af Access Bars. Og vi glæder selvfølgelig os til at byde jer velkommen ude i det ganske land, enten på et af kurserne eller til en behandling. Og skulle I have nogen form for spørgsmål, så er I jo selvfølgelig altid velkommen til at kontakte os, hvis vi på nogen måde kan være et bidrag. Og ellers er der meget mere information inde på hjemmesiden. Jeg håber, at jeres dag må blive fuld af lethed, glæde og herlighed. På gensyn.